Lige nu er det gråvejr, og i går var det skinnende sol. Hvordan bliver vejret i morgen? Vi har lavet en aftale med vejrpigen Anja, som er vejr på DR1 Danmarks Radio. Så nu vil jeg gå ind og se, hvordan man laver en vejrudsigt. Hvad er det første, du gør, når du går? Møder ind om morgenen? Når jeg møder ind om morgenen, så det første, jeg gør, det er, at jeg går ud i sminken. Fordi så er der nogen, der skal putte alt muligt på øjnene og ordne hår på os. Så det er faktisk det allerførste, jeg gør. Hvordan bliver en lavsigt egentlig lavet? Det gør man ved, at vi har sådan en speciel computer her, som kører på, noget, på et lidt andet system, end en almindelig PC gør. Og i den, der har vi sådan en standard timeline, kalder vi det sådan, hvor vi kan skifte mellem alle kortene, dem man normalt ser i vejrudsigten, eftermiddagskort, aften og nat, hvor den bliver været i morgen. Og så ligger der en speciel prognose inde i dem. Og dem, sådan en prognose her, den bliver opdateret hver 6. time, og så går man ind og henter en ny. Og så kan man for eksempel se, om der ligger nogle skyer her. Og nogle gange så rammer den, så er den ikke helt fat i udviklingen, så skal man også ind og se, hvordan det ser ud andre steder, for eksempel på satellitbilleder, om der nu er skyer der, hvor den har skyer for eksempel. Men der er sådan en lang arbejdsproces, så går man ind og retter til, får tingene til at passe, indtil man finder den historie og den vejrudvikling, som man tror på. Nu det her, det er et helt råt kort, og den har for eksempel ikke nogen skyer her i Nordjylland, så det kunne jo godt tænke sig, at solen den skinner der. Og det kan jeg jo faktisk gå ind og kigge på det her satellitbillede, som vi kiggede på før. Der er lidt brud i det her. Så der vil jeg jo nok sætte noget sol på her. Og sådan skal man sidde og kigge på hver eneste kort og gøre hele vejen igennem. Hvordan har du det, når folk går grejt, når du siger en vejrudsigt, og du så ikke går hen og helt passer? Heldigvis så, jeg tror de fleste de ved godt, at det er svært at forudsige vejret. Så det er faktisk ikke det, de brokker sig mest over. Men det er mere for mig selv, fordi nogle gange, hvis jeg har stået aftenen forinden og sagt, det bliver dejligt solskinsvejr i morgen. Og så når jeg står op om morgenen, så har jeg prøvet nogle gange, og så vågner jeg, og så tænker jeg bare, what? Det er skyet? Åh nej. Og så skal det første, jeg gør, det er, at jeg skal ind, og så skal jeg kigge på DMI og ind og tjekke, hvordan ser satellitbillederne ud, for at se, om det er skyet eller andre steder eller andet, for så vil det ikke være så godt, jo. Så, men som regel, det er ikke noget, som folk går så meget op i. For at vende tilbage til vejret. Hvad er det værste vejr, du har egentlig sendt ud på skærmen? Det værste vejr, jeg har præsenteret? Ja. Det kommer jo lidt an på, hvem man henvender sig til, fordi der er jo nogen, der synes, at stormvejr, det er det mest forfærdelige vejr, der findes, men der er også andre, der synes, det er helt fantastisk, så kan de komme ud og smide nogle drager op og surfe og alt muligt. Men hvis det skal være det mest dramatiske, så har vi jo prøvet, der var jo stormvejr her for ikke så længe siden, og der har også været sådan i storme, som jeg har skulle præsentere, men det er noget andet, når man selv står inde i det, fordi så mærker man det jo ikke på samme måde. Men jeg kan huske, da jeg lavede sommervejret i sommers, det ved jeg ikke, Mikus, der står vi udenfor med en skærm. Jeg har været nogle steder i Danmark. Og der kom sådan en gevaldig tordenvejr. Altså det lynede og bragede fuldstændig sindssygt. Og der skulle jeg faktisk cykle hjem, kan jeg huske. Og det var en rimelig lang tur, jeg skulle køre 40 km herfra og så til Hillerød. Og jeg tænkte, nej, det går jo ikke. Du kan jo ikke cykle i det her, Anja. Du er sådan rimelig farligt, følte jeg. Og man kunne bare se overalt, så blitzede det simpelthen bare fra himlen. Hvorfor er det egentlig vigtigt for folk at vide, hvordan det bliver i morgen og så næste dag? Altså førhen, langt tilbage i tiden, så var Danmark jo sådan en rigtig landbrugsnation, hvor man var meget afhængig af vejret. Og det er vi jo ikke på samme måde i dag. De fleste mennesker, de skal
kører i bil til arbejde, eller tager toget, eller cykler. Så det er jo ikke sådan livsnødvendigt, men det er jo trods alt meget rart at vide, om man skal have regntøj på, eller om man skal have sandaler på. Og så skifter vejret rigtig meget i Danmark. Der er tit stor forskel på vejret, hvis man er i Jylland, i Åbenrå, eller hvis jeg sidder i Hillerød. Der kan være stor forskel, om det så kan det regne mod vest, og det kan være solskin til vejret mod øst. Så på den måde skifter det meget. Derfor så er vejret meget uterrenligt her i Danmark. Så det tror jeg også er derfor, det optager os lidt mere. Hvorfor er det egentlig forskel? Det er fordi, vi ligger i noget, der hedder vestenvindsbæltet, så vi får tit og ofte, så har vi jo fronter, der kommer ind med regn og blæst fra vest. Og så løber de jo ind i Jylland først, og der begynder det så at blive mere skyet, og det regner, mens at det så kan være solskinsvejr her længere mod øst. Og så vi ligger også tæt på vandet, og havvandet betyder også noget, og så, hvad hedder det... Lige nu, der henter vi jo vejret fra øst, så er det koldt. Så det, der kan være meget stor forskel på, hvordan det er. Kan du lære mig at lave en vævesigt? Om jeg kan lære dig at lave en vævesigt? Tænker du på at kunne præsentere den? Ja. Ja, det er jeg helt sikker på. Jeg tror, alle de kan jo lave en vævesigt. Skal vi prøve? Ja. Nu tror jeg snart, vi skal skifte computer også. Det skal vi. Ja, fordi så kan jeg jo gå over, og så kan vi kigge på så kan det rigtige. Så kan jeg lige starte med at fortælle Anja, hvad jeg har. Ja, fordi så får jeg lige en overlevering her. Har jeg her hele morgenen? Af Søren. Så hopper jeg lige rundt her. Fordi jeg skal jo ikke få glemt på skærmen også. Længere og længere op. Altså, der er ikke meget, der er ikke meget sol tilbage. Nej. Du har også fået lidt farve, har du ikke? Igen? Søren har lige været på ferie. Lige på vinterferie. Ja. Ja. Nu sidder jeg lige og lukker den nye ind her. Så... Fordi hvis man ikke kører den igennem, så lige pludselig, når man står på skærmen, så skifter ikonerne. Sådan et eller andet, som man ikke er interesseret i. Det er jo ikke bra. Nej. Det ser også meget skønt ud. Du kan jo sidde og kigge på eftermiddagskortet her, og så finde ud af, hvordan du vil beskrive vejret i Danmark ud fra det. Hvad vil du sige til det? Det er i hvert fald minusgrader i Jylland. Og ved det nordjyske. Er det minus? Ja. Det er helt nordjyske. Helt op på toppen er det minus 3. Det midtjyske minus 4. Og ude på østkysten er det østjyske minus 2. Og så længere syd på bliver det minus 3. Og det er jo ikke godt, det er minus 3 nede i Åbenrå, for det er der, vi kommer fra. Ja. Men så, da vi tager drejer længere over mod Fyn og Sjælland, der bliver det lidt varmere endnu. Men inde i København er det så minus 2, men på Sydsjælland er det minus 3. Og helt værst ser det ud på Bornholm, men minus 3 grader. Og hvad med solen? Den skinner lidt op i det nordjyske, hvor det er minus 1 grader. Hvor jeg ved så ikke, hvor pilen betyder. Pilen, det er vindpil. Hvor det er 7 meter i sekundet. Ja. 7 meter per sekund, og den kommer fra hernede og blæser den vej. Vest. Sydøst. Sydøst, ja. Ja. Så det er sådan en rigtig kold, tavlig sydøstenvind. Ja, og så på en god mandag. Ja, på en dejlig god mandag. En tavlig sydøstenvind, på en god. Ja. Skal vi gå videre til næste kort? Ja. Så går vi lige frem her, og så siger vi vejret i aften. I aften bliver det mest koldt op i det nordjyske, men også lidt over fra Sydsverige, hvor det er minus 9 grader.
Jeg siger, så drejer jeg længere over mod det nordjyske. Minus 5 helt op på nordpå af toppen. Og længere og nede ved det sønderjyske, hvor vi kommer fra, bliver det minus 5 grader. Så bliver det rigtig koldt. Så der skal man ikke gå for en t-shirt. Hvis man så siger, i det midtjyske er det minus 2, 3, 4 grader. Men over på Sjælland, der er det minus også en 3-4 graders frost. Også på det sydsjællandske. På Bornholm er det minus 4 grader. Ja. Og hvad med vinden? Hvad siger vi til den? 9 meter per sekund. Og den er stadigvæk fra? Sydøsten vind. Ja. Og hernede i det sydøstlige er det 11 meter per sekund. Ja, den er lidt friskere der. Ude ved kysten i hvert fald. Ja. Så har vi lige på at se, hvad Søren han lavede her. Den er ret sjov. Han laver tit nogle ret sjove ting. Skal vi sætte den i gang? Det er sådan en animation, det her. Du kan jo lige starte med at kigge på, hvad er det, vi har heroppe. Højtryk. Yes. Og herude, ved du hvad det der? Ja, og det er fronterne, ikke? Jo. Og hvad sker der så? Det er så vejret i dag, står der deroppe. Og nu sætter vi den i gang med tiden, så kan vi se, hvad der sker med højtrykket og med fronterne. Lavtrykket, det tager sig nedover mod det sydlige Europa. Hmm. Og højtrykket, det svinger lidt mod øst. Ja. Og det er ikke så godt, eller... Jo, det kan også være godt, men det betyder, når højtrykket her, ikke? Jo. Når det fiser den vej, der længere mod øst, det viger. Så kommer der sne ind mod Danmark. Ja, så kommer de her fronter tættere på os, og Det kan faktisk godt komme til at give os noget sne i en overgang. Men det er også det her, ved du hvad den røde... Nej. Det her, det betyder? Det betyder, at det er en varm front. Så munden foråret er på vej, det ved man jo ikke. Det kan man se de næste par dage. Ja, det er i hvert fald varmen, den presser lidt på. Men det kan man også se. Skal vi lige runde af med femdøgns? Eller natten? Har jeg lavet den? Nej, den er ikke lavet endnu. Okay. Så vi runder lige af med den her, og så sætter jeg lige på. Ja, i morgen bliver det fint vejr. Minus en 3 grader med 7 meter per sekund. Jeg ved så ikke lige, hvor solen den skal skinne hen, men vi håber på Sjælland og i Åbenrå. Ja. På øste bliver det skyet. Det meste er Danmark. Torsdag 8 meter per sekund. Torsdag snevejr 10 meter per sekund. Fredag skyet 8 meter. Og så lørdag. En solskins lørdag med 9 meter per sekund. Og plusgrader. Lige præcis. Der sker noget. Vi har et dejligt omslag i vejret her, ser det ud til. Omkring plus 5 grader. Ja, omkring sådan lige optakten til næste weekend. Ja. Det kunne da være meget herligt med lidt... Ja. Med en lille mildning. Ja. Ja. Hvorfor er der så meget forskel, når man læser noget i avisen og så hører noget i tv? Det kan der være flere årsager til. Det kan bare være, at verden har misforstået det. Nej, det kan være, at det er fordi, vi kigger på forskellige prognoser. Dem vi bruger, det er de samme, som DMI også bruger. Så derfor så er vi ofte rimelig enige med vejrudviklingen omkring dem. Men der findes jo også nogle amerikanske prognoser og kanadiske og den europæiske, og altså der er mange forskellige, og de er ikke altid enige, og så bliver man ligesom nødt til at vælge en af dem og sige, jamen jeg tror på den her udvikling, jeg tror lige præcis, at den amerikanske prognose har fat i udviklingen her, kontra den europæiske for eksempel. Så på den måde, så bliver man ligesom nødt til at gå planken ud nogle gange, som du vil sige. Man kan også sige, at det du læser i avisen,
det er jo noget, der blev sendt til avisen i går. Ja, det ja, skal jo trykkes. Så man kan sige, at produktionstiden på at lave en vejrudsigt til avisen, den er et helt døgn. Og mens det døgn går, så kan der sagtens være sket noget, komme nogle nye prognoser, som viser noget andet. Ja. Så man kan sige, at det du læser i avisen, vil aldrig være så aktuelt, som det du kan se på tv. Fordi der har vi mulighed for at bruge de allerseneste prognoser. Det kan man jo ikke, når man skal lave en avis. Det er en meget længere proces. Den skal i trykken og så videre og så videre. Så videre. Kommer der snart noget forår? Hvad er det, man siger? Det er forår efter jævndøgn? Nej, der findes jo ikke sådan rigtigt. Altså på de her årstidsskifte, der er jo mange forskellige definitioner på det. Og der er jo ikke sådan nogen, der rigtig gælder andet end, at for mange vedkommende, så handler det om, at der er en mildhed i luften, en 10 grader eller noget, så begynder det at træer og buske, der begynder at springe ud, og lidt sol, så begynder man at være der, ikke? Tusind tak for din tid, og du gør at lære mig at lave en vejrudsigt. Jeg vil sige også tak til dig, Søren. Jamen, velkommen. Det var en fornøjelse. Ja, selv tak. Så du må hellere undersøge det sidste, når du skal ind og præsentere vejret her kl. 12. Men forhåbentlig vil noget forår på vej. Ja, lad os håbe på det. Det er jeg fuldstændig enig med. Og det var hyggeligt at have besøg af jer. Det var så let. Hvad så? Hvad har du lavet? Jeg har ikke lavet noget. Sådan så det ikke. Det har Facebook.